om de hurtige hjerner. Man kan sige, at oplægget er jo, at det primært er forældre, men jeg har egentlig sådan tænkt efterfølgende, at det handler jo faktisk om alle voksne, der er omkring de hurtige hjerner. Så uanset årsag til, at I er her i dag, jamen så er I alle sammen super velkommen, og jeg håber, at I hver især får noget med herfra, som I kan bruge til noget. Og som Rune siger, I må meget gerne stille en masse spørgsmål. Havde vi nu været fysisk til stede, så havde I bare kunne få lov til at byde ind undervejs, men jeg tænker, at for at teknikken kan følge med og det hele, altså det bedste, at I bare lige skriver jeres eventuelle spørgsmål eller kommentarer og refleksioner ned, og så tager vi dem til sidst efter oplægget. Og Rune, han er min PowerPoint-fører her i dag, fordi jeg havde nogle tekniske udfordringer, så derfor kommer der lige til at være sådan et Rune-skift, når jeg er færdig med at tale om den enkelte slide. Men du må meget gerne sætte PowerPointen i gang, Rune, fordi så vil jeg nemlig gennemgå, hvad jeg havde tænkt, at vi skulle tale om her det næste stykke tid. Så overskriften er som sagt det her med, hvordan vi som voksne kan støtte op om vores børn bedst muligt, altså de hurtige hjerner. Og der jo kan være mange forskellige grunde til, som sagt, at I er med her i dag, så tænker jeg ud over, at vi skal ind og kigge på nogle af de meget centrale områder, som er vigtige at kende til, når man har med hurtige hjerner at gøre, så vil jeg egentlig også bare lige bruge lidt tid på at gennemgå de typiske kendetegn. Og det er egentlig for at sikre, at alle har et rimeligt grundlag, når nu at vi skal ud på den her lille køretur. Men som sagt, de typiske kendetegn, den asynkrone udvikling, intensitet og overexcitability eller overstimulering, superstimulering, som man kan sige, den ikke så mundrette, ordrette oversættelse vil være, og så udvikling af selvtillid, selvværd, hvor der er nogle ekstra greb i forhold til, hvis det er, man kan sige, almindelig forældreskab, man lige skal være opmærksom på. Så det er egentlig, hvad jeg håber, at vi kan nå igennem, og som jeg lige fik sagt til Rune, inden vi gik i gang, så er det her jo noget, jeg brænder rigtig meget for, så jeg skal også forsøge at holde mig i korthed. Skulle det være sådan, at der er nogen af jer, der efterfølgende sidder og tænker, ej, det kunne også have været fedt, hvis du havde sagt noget om, så send enten en besked til mig eller til Rune, og så kan det jo være, at vi kan ses igen på et senere tidspunkt, hvor solen ikke skinner udenfor. Så må du gerne skifte, Rune. For I meget kort ved, hvem det er, der sidder og taler til jer her den næste halve times tid, så vil jeg kort præsentere mig selv. Hvis I skulle have en interesse i at vide mere om mig, så vil jeg anbefale, at I går ind enten på min hjemmeside, som hedder narmpsykolog.dk. I kan også finde mig på de sociale medier af forskellige slags. Men jeg blev færdig som psykolog tilbage i 99, og allerede under min studietid, så kan jeg i hvert fald se fra gamle dage, at jeg har hævet artikler ud, som handlede om det her fænomen med de højt begavede børn. Så det er noget, som jeg har været optaget af i rigtig, rigtig mange år, og som dem, der eventuelt har læst min bog, så kan I også, eller så er det også en personlig interesse, da jeg er så heldig at være beriget med 2 skønne børn, som begge 2 er hurtige hjerner. Så der er både en faglig interesse, men også en meget personlig interesse i det her område. 2014 tager jeg en efteruddannelse, som hedder NARM. Det er en psykologisk retning, som går ind og kigger på, hvordan man kan regulere nervesystemet. Og når jeg lige bruger 2 ord på at nævne det, så er det fordi det at have kendskab til betydningen af, hvordan man regulerer nervesystemet, er super vigtigt, når man er forældre eller voksen, til de her hurtige hjerner, som meget ofte kan være meget intense i deres følelsesliv. Til hverdag har jeg min praksis i Farum og også online, hvis man er lidt længere væk, end man lige synes, at Farum er tæt på. Og de særlige områder, jeg beskæftiger mig med, det er stress og angst, eksistens og selvværd, og så er det den høje begavelse, og det er særligt sensitiv. Så ikke overraskende, så kan man så sige, at når vi taler om det, vi gør i dag, jamen, så kan det tale ind i de her områder, som jeg i særlig grad er optaget af. Så må du gerne skifte. Det må være nok om mig. Det er sådan, at grund til, at jeg bruger udtrykket hurtige hjerner om børn og unge, som man kan sige både er højbegavede og meget ofte også særligt sensitive, det er egentlig for at finde et begreb, som børnene også kan forholde sig til. Fordi lige så snart vi taler om intelligens og det her med at tilhøre en særlig gruppe, så bliver det svært,
når man ikke er så gammel. Så hurtig hjerne har egentlig for mig, selvom at det er meget forsimplet og forenklet, været en måde at give børn og unge en knage, som de også har kunne dele med deres jævnaldrende. Så selvom man kan sige, at vi ikke skal lave en sammenligning mellem en hurtig hjerne og for eksempel hurtige ben, jamen så er det i hvert fald i børnehøjde noget, som børnene kan forholde sig til, og som også gør, at de egentlig ikke føler sig så anderledes, end hvis vi skal ind i en dybde omkring, sådan, hvad vil det sige at ligge her og her, og er du så klogere og dygtigere og bedre end mig, og alt det her. Så hurtig hjerne, det er min forkortelse af det, som vi taler om. Nogle af de typiske kendetegn, hvis vi kigger på det intellektuelle niveau, når vi har med de her børn og unge at gøre, det er, at I måske ikke som voksne altid lægger mærke til det, men at der generelt vil være en grad af meget hurtigere informationsbearbejdning af de indtryk, som børn får, og de output, der kommer. I gamle dage sagde man, at tiøren falder hurtigt. Det er også der, hvor man kan sige, at det lærernemme, som jeg skriver her, typisk kommer ind. Men det betyder også, at man kan sige, at når man integrerer input hurtigere, egentlig fordi ens hjerne bare fungerer hurtigere, kapaciteten er større, jamen så kan man også meget ofte blive overvældet. Det gælder også intellektuelt. Så det er smadret vigtigt, at også man kan sige, når det handler om at gå til læring, at I får støttet jeres børn i en gang imellem lige at tage nogle pauser, også selvom at det er super spændende, det man har gang i. Mange af de hurtige hjerner, de vil søge spørgsmål frem for svar og løsninger. Det er egentlig mere det her med at komme i dybden med et område og blive klogere, og egentlig er de bare super nysgerrige på, hvordan verden den hænger sammen. Mange har også en rigtig god hukommelse, og den er smadret vigtig, at I skriver jer den bag øret, fordi hvis jeres børn ellers normalt har en god hukommelse, og den begynder at svigte, så kan det være det første signal om, at der er tale om mistrivsel og eventuelt stressbelastningsreaktioner. Så altid, hvis der ellers er tale om en god hukommelse, og den begynder at svigte, så skal I være opmærksom på, hvordan har jeres barn det. Når det kommer til områder, som de interesserer sig for, så vil I også opleve, at de er super gode til at fordybe sig. Så noget, som de er optaget af, kan de bruge flere timer på, og så kan der være andre ting, som vi af og til vil synes, det var rigtig dejligt, de gad at interessere sig for, som har mindre interesse. Når de bliver lidt større, det er ikke så meget, når de er børn, men mere når de bliver unge, jamen så vil der være den her følelse af, at de måske er bluffere, at de måske slet ikke er så kloge endda, at de slet ikke er så dygtige endda. Og det kan egentlig være et oplæg, et foredrag i sig selv, men her igen for, at der også for, at I sådan ligesom ved, at der er nogle ting, der er ude at gå, når det er børn, og der er nogle ting, der er ude at gå, når det er unge. De er ikke så vilde med gentagelse og repetition, hvis det bare er en gentagelse af noget stof, som de allerede har forstået og lært. Det svarer lidt til, at vi andre skal sidde og gentage 2 + 2 er 4, og det skal vi en hel dag. Det er der ikke særlig meget læring og udvidelse af horisonten. Så man kan sige, at det her med, at man bare giver dem mere af det samme, jamen man kan sige, det gør, at de egentlig sådan bliver temmelig metaltrætte. Så altid berige med noget mere og noget andet, så de ligesom får en mulighed for at komme i dybden og forstå et område bedre. Så vil I højst sandsynligt opleve, at I meget ofte sætter ting sammen på nye måder, altså den her originalitet, fordi de forstår og oplever verden anderledes, og de stiller også nogle andre typer spørgsmål. Hvis de er sprogligt og verbalt stærke, jamen så vil I også ofte opleve, at de selv i en meget, meget ung alder, 4-5 år, kan begynde at være ret refleksive omkring de store spørgsmål i livet. Det kunne være eksistens, død, universet, etik osv. Og de kan have svært ved at indgå i en jævnaldrende børnegruppe, hvis man kan sige, at der ikke også er et match. Altså er det hurtige hjerner hele vejen rundt, jamen så trives de. Og så kan jeg ikke se, hvad der står nede under bjælken her, men det er helt okay. Rune, du må gerne bare skifte, så går vi videre til de følelsesmæssige kendetegn. I vil opleve, at de meget ofte har en levende fantasi. De kan være kreative og udtryksfulde, og kreativitet her er altså ikke nødvendigvis, at man sidder og laver modulærvoks eller maler. Det kan lige så godt være inden for det område, som de er optaget af, at de, sådan man kan sige, folder et område ud på nye måder, sætter ting sammen på en anderledes måde. Så vil I højst sandsynligt genkende til, at mange af dem stiller ret høje krav til sig selv.
De har et højt energiniveau, også der, hvor vi som voksne nogle gange kan miste pusten. Og de er, og det kan man sige, det viser forskningen også, selvom at man ikke taler så meget om det endnu, men der er en ret høj grad af moralsk og etisk bevidsthed. De kærer sig om liv, om død, universet, planterne, dyreliv osv. Og dermed kan man sige, jamen er der også en tendens til, at den her børnegruppe meget ofte opleves og er mere intense og sårbare. De kan blive meget kede af det og meget vrede, altså der, hvor man måske som forældre kan blive en lille smule overrasket over, jamen hvad sker der lige nu? Og jeg skal nok komme tilbage til, hvad det eventuelt kan handle om. Stærk indlevelsesevne og empati. Og så har de ofte fantasivenner, fantasidyr, eller har brug for kæledyr omkring sig. Du må gerne skifte rum. I forhold til det sociale, så foretrækker mange af dem selskab af ældre børn og voksne. De har en meget udviklet retfærdighedssans. De er bedst, kan man sige, eller foretrækker individuel sportsgrene. Og så vil omgivelserne meget ofte måske have en tendens til at opleve dem som bossy, og at det er dem, der gerne vil definere regler og legens retning. Meget ofte så handler det egentlig mere om en nysgerrighed i, jamen har vi forstået det samme? Hvordan kan det være, at I ikke overholder de regler, som vi har lavet? Så den her bossiness, det er også derfor, jeg siger, kan opleves, men er ikke nødvendigvis derfra, hvor barnet kommer. De er meget direkte i kommunikationen. Det, man kan sige, som oftest altid efter bolden og ikke efter personen. Og derfor kan man sige, jamen fordi de et eller andet sted er meget ærlige og tydelige, jamen så har de også en forventning om, at det er jo sådan, vi kommunikerer, og dermed kan de blive ret direkte. Senere, fordi at man kan sige, at mange af dem får at vide, at nu skal de også lige tænke på hvilken måde, at de udtrykker sig, jamen så kan det her med egentlig at være direkte og være ærlig være noget, som de kommer til at slås ret meget med senere hen, når de bliver unge. Så det at støtte op om, at den direkte kommunikation også kan gøre ondt på andre, men at den også er okay, det er en ret vigtig ting. Skarpe observatører, de lægger mærke til rigtig mange ting. Mønstergenkendelse, som også hører til i det intellektuelle, er egentlig også en del af det sociale. Så et mønster kan også være, hvad det er, der sker imellem mennesker. Og det er de rigtig dygtige til, både at observere, men også fornemme. Så kan der være en tendens til, at de udfordrer autoriteter. Igen ikke fordi det er autoriteten som sådan, men fordi at hvis voksne mennesker siger noget, som ikke sådan helt holder hele vejen rundt, jamen så for at forstå meningen, at vi er enige om, hvad det er, det her handler om, jamen så er det det, de udfordrer. Så igen er det på bolden og ikke på personen. Men her er der ret mange hurtige hjerner, der til tider kan komme, man kan sige lidt i karambolage med autoriteter, der ikke er så vant til at blive udfordret. Så forventer de, at andre forstår det, som de forstår. Og det er egentlig både, man kan sige, som børn og som unge, noget som når det går op for dem, at det er faktisk ikke sådan, at verden hænger sammen, jamen så kan det egentlig lede til ret meget sådan ensomhed eller følelse af det her med, hvordan er det, jeg er anderledes i forhold til de andre. Det leder også hen til den sidste. Jeg har skrevet her ofte få rigtige venner, og der kan gå rigtig mange år. Så det her med at få støttet op om, måske også fra jeres egne historier, at der skal nok være en bedsteven derude, men det kan godt være, at det tager noget tid. Fordi her skal man jo huske på, at det kan godt være, at vi siger det i hurtige hjerner, for at de har en knage at hænge forståelsen af sig selv på. Men det er reelt set sådan, at det her med den egentlige connection og dybde viser forskningen nu, at kommunikativt, så lægger vi egentlig kun én stenskov på hver side af det punkt, vi selv ligger. Så hvis man ligger ret højt, så er der ret få, som reelt set matcher en bundklangsmæssigt. Og det er jo noget af der, hvor man kan sige, at mange venskaber, de udvikles, fordi vi forstår hinanden, også uden at der skal siges rigtig mange ting. Det var det sociale, så må du gerne skifte rum. Så er der det sensitive område, og man kan sige, det er jo så her, hvor at vi får, man kan sige, den kropslige del med, og det er her, hvor det særligt sensitive kommer rigtig meget i spil. Det er det her med, at de sansemæssige indtryk kan virke meget overvældende. Alle sanser er mere skærpet, og der er også en anden følelsesmæssig og sensitiv dybde i den måde, man udtrykker sig på i hverdagen. De lægger meget mærke til stemninger, og også hvad det er, igen, hvad der sker imellem mennesker. Så hvis der er et miljø, de befinder sig i, hvor man kan mærke, at her er ikke rart at være, så vil de have en højere grad af reaktion end mange af deres
jævnaldrende, som ikke har den her høje grad af sensitivitet. Omkring det kinestetiske, det ved jeg ikke, om I har oplevet, så vil jeg alligevel sådan lige lave et lille udråbstegn, fordi det her med, at der kan være noget tøj, der generer, det kan være det mærker eller stoftyper, der er det ret vigtigt, at vi kommer børnene i møde, fordi det er faktisk et problem for dem. Det betyder faktisk noget, det der mærke i nakken, eller at strømperne skal vendes om. Det svarer lidt til, nu er ikke hvor mange af jer, der synes, at sådan en rigtig krassende uldtrøje der, sådan på sådan en dejlig varm sommerdag, som det er i dag, at den er fantastisk at gå rundt med. Jeg plejer at bruge det som et eksempel for netop, at vi ikke sådan kommer til at gøre dem forkert i deres sansemæssige udtryk. Fordi vi kan jo ikke mærke, hvordan det er, at de har det. Og det er vigtigt, at vi egentlig kommer dem i møde, i stedet for at sige, at nu skal de stoppe med det eventuelle pjat. Tekstur i mad er også en anden ting, som jeg taler rigtig meget med forældre om. Igen, en lille smule ro på, hvis I oplever, man kan sige den gamle saying omkring, at børnene er kræsne, jamen så have tillid til, at hvis I stille og roligt vender dem til nogle få madvarer, så skal det nok komme efterhånden. Men det er simpelthen, man kan sige, et sansemæssigt for overvældende meget af den tekstur, som mad har. Sidst men ikke mindst, og det gælder uanset om det er følelsesmæssigt, intellektuelt, socialt eller det sensitive, er det rigtig vigtigt, at I får lagt nogle buffer ind imellem de oplevelser, som børnene har. Fordi når de er så intense, og de tager verden ind på en meget mere, man kan sige, voldsom måde af det reelt set, har de brug for pauser, også selvom at det er skønne, dejlige ting, som vi udsætter dem for. Så skal vi over til et af de allermest centrale temaer, når det handler om de hurtige hjerner. Det her er, man kan sige, hele vejen rundt på tværs af landegrænser, nok det område, som er vigtigst at forstå, og til tider også en lille smule svært. Så jeg har prøvet sådan lige at skære den helt ind til benet. Jeg kunne ikke lige finde et fint foster i maven på sin mor, så det er blevet en DNA-streng, der er hernede i hjørnet. Men den asynkrone udvikling, som altid er kendetegnet på de højt begavede og særligt sensitive børn, altså de hurtige hjerner, er, at tingene ikke følges ad som forventet. Det er ude at trit med hinanden, og det, der er her at tale om, det er, at den biologiske alder, den kognitive, intellektuelle alder og den følelsesmæssige eller emotionelle alder, de er forskellige fra hinanden. Så de hurtige hjerner, de oplever, forstår og sanser verden anderledes. De er anderledes, de har det med sig altid. Det er ikke bare en knap, de kan trykke på. De er anderledes. De er ikke bedre eller dårligere eller noget som helst andet, men de går til verden på en anden måde. Og det, der er i spil, det er den her, man kan sige, tredeling i hvert fald til en start, og selvfølgelig det, som jeg lige har gennemgået i de overordnede kendetegn. Så hvis du skifter, Rune. Du må gerne skifte, Rune. Så hvis vi sådan skal beskrive det, så kunne vi for eksempel have et barn med en biologisk alder på 7 år. Men intellektuelt vil der være en tendens til, at de hurtige hjerner er ældre. Det er også derfor, de søger ældre børn, at de søger voksne, hvis de ikke er i en børnegruppe af andre hurtige hjerner. Så vi har altså en intellektuel alder, som måske er +1, +2, +3 år. Det kan I mærke efter som forældre. Hvad er det, I reelt set er i dialog med, når I kigger på den intellektuelle side, den her alder? Så vi har altså et barn, som for eksempel kunne være et sted mellem 8 og 10 år. Men følelsesmæssigt, så vil der være tale om, man kan sige, en emotionel udvikling, som er lavere end den biologiske alder. Så følelsesmæssigt er barnet ikke altid lige så hurtigt med, kan man sige, som hjernen. Så vi har måske en følelsesmæssig alder, som er -1, -2 og til tider -3. Nogle gange har børnene virkelig brug for meget støtte, så I skal gå ind og kigge på den følelsesmæssige reaktion, der er tale om, i stedet for at tænke biologisk alder eller intellektuel alder. Så er der en følelse i spil, som bliver udtrykt, så I skal gå ind og ramme barnet. Hvor gammel er barnet der? Det kunne fx være i det her tilfælde, det her setup, at der er tale om et barn, som er 4 til 6 år. Så vi har altså, man kan sige, hvis vi kigger på det, et barn, som i nogen sammenhæng intellektuelt kan være 10 år, men følelsesmæssigt være 4 år. Det er den balance, som barnet
og den måde, at barnet er i verden på. Og hvis I bare lige giver jer selv, man kan sige 10 splitsekunder til at overveje, hvordan det må være i verden, så kan det altså være ret voldsomt. Og det er også derfor, hvis du skifter roen, at man kan sige, at der gik du lige en for meget frem, tror jeg. Men i hvert fald, at det man kan sige, det er, at det som hjernen begriber, det forstår hjertet ikke. Så man kan sige, at når der er tale om et så stort spænd, så betyder det, at børnene meget hurtigt kan forstå intellektuelt noget, som de følelsesmæssigt ikke kan rumme. Og det er her, det er smadret vigtigt, at vi går ind og passer på dem. At vi reelt set går ind og støtter den 4-årige, som bliver overvældet over det, som den 10-årige intellektuelt har styr på. Og I skal jo også tænke, at uanset om det er en 7-årig, en 10-årig, en 12-årig, så med den forståelse af, hvordan verden meget ofte hænger sammen med nogle af de store, man kan sige, problematikker, som vi jo har lige pt., bliver det ekstra voldsomt for den her børnegruppe, fordi de bliver afmægtige. De er børn, og de kan ikke gøre en forskel. Så må du gerne skifte rum. Så vi har altså tale om et barn, som måske intellektuelt, intellektuelt er 10 år, men 4 år i hjertet. Så hvordan støtter I, ud over det, jeg lige nævnte før? I skal fatte jer i korthed. Meget ofte, og især man kan sige, tænker jeg også med dem, der er med her i dag, vil der være en tendens til, at vi er rigtig gode til ord, og vi er rigtig gode til mange ord. Og uanset hvor hurtig en hjerne I har, så er de jo ikke voksne. Så jo mere I fatter jer i korthed, jo bedre. Så ned i tempo, træk vejret. Hvad er det egentlig, der er pointen med det, du gerne vil sige, hvis du skal sige det kort? Og hvordan kan du ramme dit barn følelsesmæssigt med de her ord? Og det er her, hvor man kan sige, at der er rigtig meget træning for forældre. Det her med, hvad er det reelt set, jeg skal sige, for at jeg rammer mit barn følelsesmæssigt med et så kort budskab som muligt. Der skal nok være masser af muligheder for, at I kan lære dem at bruge nye ord, og de kan sagtens følge de lange forklaringer. Men det kan også blive for intenst, og børnene skal anstrenge sig unødigt meget, hvis I taler til dem, som I vil tale til en voksen. Så må du gerne skifte rum. Jeg nævnte kort, at jeg tog den her efteruddannelse inden for NARM. Og grunden til, at jeg introducerer det også for jer her i aften, det er fordi den følelsesmæssige regulering, den er alfa og omega, og det er sådan set uanset om jeres barn har en hurtig hjerne eller ej. Så hvad betyder det her med, at vi som voksne skal regulere vores børns nervesystem? Jamen det betyder, at når de et eller andet sted reagerer følelsesmæssigt, så skal de selvfølgelig have lov til at have deres reaktion, og så skal vi efterfølgende støtte dem i at komme tilbage til sådan en mere neutral tilstand. Det her det er en rigtig stor forældreopgave, og især hvis man ikke selv oplever, at man er i balance. Så man kan sige, at hvis vi skal støtte vores børn bedst muligt, så handler det også om, at vi lige skal kigge på os selv og sikre, at vi også har jordforbindelse. Fordi i en travl hverdag med børn, der reagerer, kan der godt være en tendens til, at vi måske sådan lige får reageret for hurtigt. Og der er det altså vigtigt, at det er os, som er deres anker, og ikke omvendt. Jeg siger også, og det vil jeg også gerne sige her i aften, at det at være forældre til en hurtig hjerne, det er en opgave, som kræver 130%. Så I skal virkelig have fokus på jer selv, og som forældrepar er det smadret vigtigt, at I også får støttet hinanden, at det også er okay, at man en gang imellem ikke synes, at man har overskud. Jamen, så må det være den anden, der kommer på banen. Så som sagt, I skal være barns anker, aldrig omvendt. Så må du gerne skifte rum. Jeg har prøvet at lave et nervesystem her i Pixie-format. Man kan sige, at normalt så vil det være inden for det gule, det er der, hvor der er de 2 vandrette streger, hvor nervesystemet kører stille og roligt op og ned. Nervesystemet har forskerne jo i hvert fald besluttet indtil videre, er noget af det, at vi kan komme sådan i arousal, det vil sige, at vi bliver opmærksomme på, at der er fare på færde, noget af det, der gør, at vi som art er overlevet. Det er sådan, at hvis der sker noget, jamen så kommer der et udsving i vores nervesystem, det der, hvor I skal følge den røde bølge. Så får vi lige sådan en den der bil kommer lidt for tæt på motorvejen, jeg må hellere lige bremse op. Og så bliver vi måske forskrækket i øjeblikket. Altså den her intensitet, som jeres børn også kan opleve.
Normalt er det sådan, at så kommer, man kan sige, vi som voksne tilbage på det gule niveau igen, og så kører vi videre der, indtil der sker noget nyt, og vice versa. Det er sådan et nervesystem, som reelt set fungerer, som det skal. Men kommer der en ubalance, så er det der, hvor jeg har skrevet stress og angst, eller kollapset, og det depressive modus sætter ind. Og det er jo det, vi helst skal undgå, både for os selv, men selvfølgelig også for vores børn. Det var der, hvor jeg sagde, jamen oplever I pludselig, at hukommelsen svigter hos jeres børn, så vær lige opmærksom på, om de for ofte er i overlevelse. Om der er for få steder, man kan sige, i deres hverdag, hvor de føler sig trygge, og hvor de egentlig bliver passet på, så deres nervesystem kommer i balance. Og som jeg nævnte, det behøver faktisk ikke kun at være sådan negative ting, der gør, at det her nervesystem kan komme lidt i ubalance, fordi intensiteten og den her asynkrone udvikling gør, at nervesystemet hos de hurtige hjerner ofte, kan man sige, er udfordret. Det er ikke noget problem, så længe at vi støtter dem i at regulere det, så de med tiden kan regulere det selv. Så må du gerne skifte, Rune. Jeg har nævnt intensiteten. Den står også her, kan man sige, sammen med den her superstimulering, som man kan sige egentlig er en meget fri oversættelse efter Dabrowski. Dabrowski arbejdede rigtig meget med de hurtige hjerner og fandt egentlig ud af det, som vi også har talt om her til aften, at der egentlig er tale om en større intellektuel kapacitet, altså og også at den neurologiske stimulering reelt set er mere intens. Det har seneste neuropsykologiske støtter og undersøgelser også understøttet, så den er god nok. Det er sådan, det hænger sammen. Faktisk er der meget rigtig spændende forskning, jeg kunne tale rigtig meget om, det gør jeg ikke i dag, som faktisk også går ind og ser på, at hjernen er wired helt anderledes hos de her hurtige hjerner, og derfor at måden at processe og forstå og sammensætte ting egentlig giver rigtig god mening, at det er anderledes. Men det betyder også, at den computer, som de barn er udstyret med, den har en større kapacitet end gennemsnittet, at der kommer mere input, de opfanger mere og nuancerer også mere, og dermed bliver det mere intenst, og de bliver mere intense. Så det er med, og hvis I hører omgivelserne sige, kan du ikke lige slappe lidt af, og kunne du ikke lige, og kunne du ikke lige, og kunne du ikke lige, der må I meget gerne gå den anden vej. Egentlig at passe på jeres børn. De er intense, men de er rigtige på den måde, som de er. Så kan der være nogle sammenhænge, hvor I stille og roligt skal lære dem, at i den her situation, jamen der bliver vi nødt til at sidde ned og tage den med ro. Og så er det den ro, de skal have, når det sker. Men hos nogle af børnene kan det faktisk være rigtig svært at sidde stille, og det er blandt andet den her superstimulering, når den er fysisk. Det er der, hvor der er rigtig meget energi inde i kroppen, og hvor hele kroppen den er i gang. Ikke? Nu sidder jeg her stille og roligt, men ellers så kunne jeg også gestikulere rigtig meget. Så det der med at sidde meget ned, er faktisk en meget stor opgave for de her børn. Så det her med, at de nogle gange kan få lov til at komme af med den her energi, det kunne for eksempel også være i skolen, at børnene lige skal have løbet en tur fra morgenstunden, inden at de kan sidde ned, og man måske sammen med lærerne får lavet nogle lidt mere fleksible muligheder for, at man godt må rejse sig op og gå rundt, uden at man forstyrrer de andre. Bare som eksempler. Så vores opgave er egentlig som forældre, at vi skal skærme børnene, så de ikke bliver følelsesmæssigt, sansemæssigt, socialt og kognitivt overstimuleret. Og det er her, det er vigtigt, at I husker det, som vi har talt om i forhold til det asynkrone, men også i forhold til nervesystemet, og hvilken balance at I har. Så må du gerne skifte, Rune. Så væsentligt er det altså, at det er en anderledes tilgang. Så det nytter ikke noget at pådutte børnene, at de skal rette ind, eller at de bare skal være anderledes, og de bare skal lære. Og meget ofte kan man sige, at noget af det, der er overvældende som forældre, det er, at omgivelserne, som måske ikke er så vant til børn af, man kan sige, som har hurtige hjerner, måske kan synes, at I egentlig ikke er jeres forældreopgave voksen. Så der er det altså vigtigt, at I også finder fællesskaber med andre forældre, voksne, som har kendskab til hurtige hjerner, så I bliver spejlet i, at hey, I løser jeres forældreopgave rigtig, rigtig fint. Ellers kan det blive en ret ensom rejse. Så det er smadret vigtigt, at vi bevarer jordforbindelsen, og også søger netværk, hvor man kan sige, at I finder ro i, at den måde, I går til jeres børn på, det er den helt rigtige, også selvom den er anderledes end det, som mange andre forældre gør. Det er den slide. Og her er det bare for lige at vise jer et lille hus med en emoji smiley indeni, og I husker,
at man kan sige, at den her overstimulering, den kan både være intellektuel, det kan være den her ekstreme nysgerrighed, udspørgen, lyst til at forstå og spørgsmål i en uendelighed. Og igen kan man sige, jamen både som forældre, men også i skolen, jamen så kan det godt til tider blive lidt trættende, når man har svaret på spørgsmål i 3 timer. Og så er det okay, at man lige laver en time-out og siger, nu holder vi lige en pause, og så andre gange, jamen så fordyber jeg sammen med børnene. Det er jo super spændende med alle de spørgsmål og alle de måder, de oplever verden på, så kan I også blive klogere. Følelsesmæssigt synes jeg egentlig, at jeg har været inde og sige rigtig meget om. Sensuelt kan man sige, altså det kinestetiske, så kan det at være i æstetisk rolige, smukke omgivelser og også få tingene lavet pænt og rigtigt, også være super vigtigt. Og støtte børnene i det. Og så selvfølgelig igen alt med variation. Hvis man skal bruge 4 timer på at lave en streg, så kan det godt være, at man på et tidspunkt skal ind og arbejde med, om man kan speede processen lidt op. Men ellers give plads til børnene som dem de er. Det kreative og fantasien er igen det her med, jamen slip dem løs, giv dem lov til at være i de her præstationsfrie rum, hvor det ikke handler så meget om resultatet, men hvor det egentlig handler om at lege med den der fantastiske hjerne, og med den sensitivitet og sanselighed, som de har. Så må du gerne skifte rum. Så er der 2 meget vigtige begreber, ikke kun for den her børnegruppe, børne-unge-gruppe, men jo i det hele taget. Det handler om selvtillid og selvværd. Og igen, brug lige bare et splitsekund og overvej, kender du egentlig forskellen? Og ved du også, hvordan du styrker selvtilliden og selvværdet hos dit barn? Når jeg stiller de her 2 spørgsmål, så er det fordi, at det er egentlig ret vigtigt, bare som forældre i det hele taget, men også i særdeleshed med den her gruppe af børn, at vi er meget skarpe på, hvordan det er, vi støtter dem som forældre. Du må gerne gå videre. Selvtilliden handler om præstationer. Det er det, som man kan sige, hvis vi kigger på en børnegruppe generelt, så er det det her med, at det her, det ved jeg er god til. Det her får jeg videre andre, er jeg god til. Men der er lige en lille krølle på situationen, når det handler om de hurtige hjerner. Fordi det er nemlig ikke kun præstationen i sig selv, men det er den subjektivt oplevede vurdering af præstationen. Ja, så nu er det, at vi lige skal holde tungen lige i munden. Fordi hvad betyder det? Ja, det betyder, at det er altså ikke nok, at omverdenen synes, at der er noget, man er god til. Det kan være, at den tegning, man har lavet, får rigtig meget ros, og sammenligner man det med rigtig mange andre, så er det også en rigtig, rigtig flot tegning. Men her handler det også om, hvordan barnet oplever sin tegning. Så når det kommer til selvtillid, så er der lige et par greb her, som I skal være opmærksom på, og du må gerne skifte rum. Det er i første omgang egentlig at spørge ind til selve processen. Fordi det er også vigtigt, at de her børn, man bliver støttet i, at det kan godt være, at der er meget, de er gode til, men nogle gange er der også noget, som er svært. Så det her med, at de egentlig begynder at få en procesforståelse, så det er ikke kun er resultatet, vi kigger hen imod, men at man går ind og ser på, hvordan var det egentlig at lave den her tegning. Og bed også barnet om at lave en vurdering af præstationen og de forventninger, barnet selv havde. Og det er så faktisk først, hvis de beder om din vurdering, at du skal komme med den. Og et af de allervigtigste udtryk, og det skal selvfølgelig være autentisk og fra hjertet, det er egentlig at sige til dem, at de kan være stolte af sig selv. Ikke så meget, at I er stolte af dem, men at de kan være stolte af sig selv. Hvis de igennem den dialog, I har, reelt set kommer frem til, jamen, jeg synes faktisk, jeg gjorde det godt. Jeg kan godt lide min tegning. Så i stedet for, at I laver en udefra kommende vurdering til en start, så have lige dialog med børnene. Fordi det, der kan ske, det er, at hvis de ikke er glade for deres tegning, og I roser den, så begynder de at tvivle på, om de kan stole på, at I kan bruges i forhold til en spejling af deres præstationer. Og det er ikke så smart. Så hælder den anden vej rundt. Du må gerne skifte rum. Når det kommer til selvværd, så plejer jeg altid at sige, jamen der skal vi have gang i en masse k'er. Man kan sige, at selvværd for os alle sammen handler om kys og kram og kærlighed. Og kærligheden skal være ubetinget. Så det betyder, uanset hvad, så er man fantastisk som den, man er.
og man er fantastisk, bare fordi man er til. Så man har en plads i verden, uanset hvad man præsterer, hvad man gør. Bare det, at man er her, det er bare dejligt. Og det er jo egentlig bare det, man kan sige, i en travl hverdag, at I skal få overført til børnene. Du må gerne skifte, Rune. Og grund til, at selvværdet er så utrolig vigtigt at være opmærksom på, er, at rigtig mange hurtige hjerner slider med et selvværd, som ikke er særlig højt. Og det er fordi i rigtig mange sammenhænge, så føler de sig jo anderledes. Når de er børn, så forstår de ikke helt, hvordan de er anderledes. Når de bliver unge, begynder de at have en forståelse af hele konceptet, og mange af dem som teenager ønsker sig egentlig ikke at have den der hurtige hjerne, før de kommer om på den anden side. Så selvværdet er egentlig det her med, at man reelt set bliver spejlet af mennesker, som vi lige talte om før, reelt set bare synes, man er fantastisk som den, man er. Og det, der lidt sker, i hvert fald kan man sige i Skandinavien, er, at vi i for høj grad får lært vores børn at tilpasse sig sociale sammenhænge. Og det endda før, at de har fået fat på deres eget selvkoncept. Og Frit efter Schäfer, som i 88 var inde omkring det her, jamen så siger han, at tendensen til at tilpasse omgivelserne og give afkald på sig selv for at passe ind i fællesskabet, gør, at der opstår en følelse af egen fremmedgørelse. Og det giver dårligt selvværd. Så må du gerne skifte. Så hvis vi skal kigge på en rigtig god køreplan omkring det her, jamen så vil det være det her med at få en selvbevidsthed. Det er der, hvor I skal ind og spejle dem, som dem de er, og i hvor er det bare dejligt, at de eksisterer. Hvis det overhovedet er muligt, at man finder en, man bare connecter med, og i første omgang behøver det ikke at være et barn. Det kan også være en ældre legekammerat, det kan være en voksen. Der er egentlig frit valg på alle hylder, men bare der, hvor der er en særlig connection, så barnet føler, at det er bare dejligt, her bliver jeg spejlet og set som den jeg er. Fordi det er derfra, at når man føler sig forstået og accepteret af andre, jamen så kan man også acceptere sig selv. Og det er faktisk den vej, det foregår for alle børn. Det er, man kan sige, det er først det eksterne, og så internaliserer vi det efterfølgende. Bagefter, når vi et eller andet sted har fået fat på os selv, så bliver det at anerkende andres forskellighed også meget nemmere. Og så derfra sidste step på stigen her omkring socialisering er egentlig, at man udvikler en forståelse og en accept og værdsættelse af de andre. Det bliver ordene. Og så må du godt skifte, Rune. Nu er ordet frit. Er der nogen, der har nogle spørgsmål? Og lige før folk stiller spørgsmål, så ræk lige hånden op, for så har jeg mulighed for at unmute jeres mikrofoner, så I ikke taler i munden på hinanden. Så start lige med at række hånden op, hvis der er spørgsmål, og så spørg løs. Man kan finde en lille hånd nede i den bjælke, når man bevæger sin mus hen på skærmen. Ingen spørgsmål? Jo. Okay. Freja Maj, hvis du selv kan unmute din mikrofon, så vil det være nemmere for mig, kan jeg se. Det kan jeg. Jeg kunne godt bruge nogle eksempler på, hvordan man konkret hjælper sit barn med at regulere nervesystemet. Ja. Tænker du, er der en særlig følelse, hvor du godt kunne tænke dig at få et eksempel på en regulering? Ja, når man for eksempel, når barnet bliver totalt overvældet af kederlighed, måske efter rigtig mange indtryk, en lang dag i skolen, og bare ked af det. Hvordan kan man så bedst støtte i sådan en situation? Er der nogen alder på barnet? Fordi det er lidt afgørende, man kan sige, i forhold til kederlighed. 7 år. Okay. Så man kan sige alt efter, om det er en 7-årig, som godt kan lide meget fysisk kontakt, eller om det er en 7-årig, som lige har brug for, man kan sige, at være med sin kederlighed lidt alene, så kan man så sige, så er det egentlig første omgang, jeg skulle til at sige, at sætte sig ned enten på gulvet, eller i sofaen, eller hvor barnet nu godt kan lide at være, et trygt og rart sted, og egentlig bare sidde der stille og trøste. Ikke så mange ord. Når børn er overvældet, så er det ikke der, at vi skal være logisk rationelle. Så skal vi møde dem følelsesmæssigt. Og de har lige brug for en pustepause.
Du nævner jo det her med, at det er fordi, at det har været en overvældende, og måske endda også for lang dag. Jeg vil jo sige, at hvis det her er sådan tilbagevendende ting, så kunne det måske være en god idé, hvis man på en eller anden måde kunne få indlagt nogle pauser, enten i løbet af skoledagen, eller på fritidshjemmet, eller hvordan det nu er. Hvis det er et barn, som har brug for en lille smule afstand, jamen så er det egentlig at sige med ord, jeg lægger mærke til, at du er ked af det, og det er okay. Er der noget, jeg kan gøre for dig lige nu? Det kan man godt sige til en 7-årig. Og så egentlig, hvis musen har brug for måske at sidde og tegne, eller sidde og kramme med en bamse, eller et eller andet, så er det at være til stede og i nærheden, så barnet ved, man er der, uden at man lige går ind og blander sig. Vi skal huske, at for mange af de her børn, især hvis det også er sådan, at der er en vredeseksplosion, og så bliver de ked af det, eller bare ked-af-det-heden i sig selv, kan godt være ret skamfuldt. Så det i sig selv, og egentlig bare at være med det, der er, og vise dem, at selv i den situation, jamen så elsker I dem jo ubetinget, og det er okay at være ked af det. Var det svar nok? Ja, tak. Det var et godt svar. Ja, næste spørger, det er Bente, og du må også gerne selv unmute din mikrofon. Jeg kan være nysgerrig på, om du har nogle gode input til, hvordan man sådan kan i talesætte, hvis man oplever børn, der bliver ramt af noget, der minder om imposterfølelser. Ja, altså man kan sige... Ja, hvis der er et eller andet, de sådan gør forkert, som de bliver sådan meget ramt af, eller hvis det er sådan et eller andet, de for eksempel nogle gange, det er jo ikke noget, det er jo bare lige noget, jeg kan. Altså man kan sige, at meget ofte, og det her, jeg skal prøve at se, om jeg kan gøre det kort, fordi som sagt, det er næsten et foredrag i sig selv. Men imposter-syndromet kommer jo lidt af det her med, ikke helt igennem tiden at kunne stole på den eksterne vurdering, man har fået. Det er også derfor, man kan sige, at det her at gå ind og tale med dem om deres præstationer, hvordan de selv oplever det, er sådan step nummer 1, at de bliver rigtig gode til det, at de kan stole på jer i hvert fald, at I ikke bare siger, at en eller anden tegning er helt vildt pæn, hvis de synes, at det er det værste juks, de nogensinde har lavet. Så på den måde skal I være på deres hold. Så er der også det her med, at man kan sige, jamen hvad er det, de bliver vurderet ud fra? Og det er jo her, hvor man kan sige, at hele spørgsmålet omkring, hvordan det er, vi går ind og vurderer vores børns præstationer, bliver rigtig svært. Fordi hvis man har nemt ved alting, og man stadigvæk får 12, lad os nu sige det, jamen så kan det gå hen og blive sådan lidt, jamen jeg har jo ikke engang gjort mig umage. Ikke? Så det er også det her med at lære dem reelt set 2 ting. Den ene er, jamen der er nogle ting, de har nemme ved, som falder dem naturligt, men som de kan se, at bedstevennen eller kammeraten måske har svært ved. Så det at sige, at 2 + 2 er 4, det er ikke bare noget, der kommer nemt til alle. Så det er de gode til. Altså lave en ekstern validering af, men sammenligner du med de andre, så er du god til det her. Og det kan godt tage nogle år, før de sådan et eller andet sted tror på det. Så er der også det her med, jamen hvad er det for en feedback, de får? Altså bliver de også udfordret? Fordi hvis vi har nogle børn og unge, som reelt set går igennem alt for mange af deres skoleår, uden de bliver udfordret, så finder de ikke ud af, hvor deres egen overligger ligger. Og så vil de altid reelt set føle, at de kan falde igennem på et hvilket som helst tidspunkt. At det bare er et spørgsmål om, at de ikke lige har været sat i en situation, hvor de har skulle op og stå på tær. Så man kan sige, det er jo også der, hvor når Rune siger, at lige nu er det ikke alle folkeskoler, der sådan helt evner at gå ind og hjælpe den her børnegruppe, og det er derfor, det er nødvendigt at have, man kan sige, skoler, som er specialiseret inden for det her. Så er det jo også det her med, at når vores børn lærer, at de skal stå på tær, at de også skal yde en indsats, så mærker de også forskellen. Og så ved de med sig selv, det her er sgu en god præstation. Jeg gjorde en indsats, jeg var op og stå på tær, og jeg får også en feedback, så jeg får en ekstern validering af det, jeg selv oplever. Og så begynder tingene at hænge sammen, og så kan de lægge følelsen af, at de er bluffer ned. Det var et meget langt svar på noget, der er rigtig svært. Jeg håber, at I var nogenlunde med hele vejen rundt, og ellers må vi tage den igen på et andet tidspunkt. Gerne separat foredrag. Men tak. Ja, tak. Anne Mette er næste spørger. Husk at unmute din mikrofon. Yes, kan I høre mig? Ja. Ja, jeg vil høre, nu den generelle danske folkeskole har jo meget med en undervisning, hvor det går meget op i gentagelser.
repetere osv. Har du nogle råd til, hvordan man kan få en hurtig hjerne til at arbejde bedst muligt sammen med det her? Fordi vi har nogen, som absolut ikke er glade for gentagelser, og det siger jo sig selv. Men hvordan kan man få en bedst mulig situation ud af det her? Ja, altså man kan sige, at lige der vil jeg jo reelt set tage fat i det lærerteam og de eventuelle pædagoger, der er omkring. Fordi man kan sige, jamen det nytter ikke noget med repetition og gentagelser. Altså selvfølgelig er det klart, at det er da meget rart, at jeg stadigvæk kan huske, hvad 6 gange 4 er. Fordi hold da op, hvor har jeg repeteret det mange gange. Men på den lange bane, så er det måske ikke så meningsfuldt endda. Og de skal helst mødes på det niveau, de befinder sig. Og man kan sige, der er jo sådan set en paragraf nu, som vi kan gå og klappe over, at den træder jo i kraft lige om lidt. Så I må egentlig godt gå ind og presse det her lærerteam og sige, jamen der skal noget andet til. Det kan være, at det stadigvæk er inden for samme emne, men at man folder det mere ud. Det kan være, at det skal være et klassetrin op. Og hvis det er sådan, at de skal ind og lave gruppearbejde med en gruppe, der er blandet, så er det smadret vigtigt, at man sikrer som lærer og pædagoger, at der er tale om et reelt gruppearbejde. At der ikke er den her klassiske, at så bliver det den hurtige hjerne, som trækker det hele, og de andre er med på frihjul. Fordi så er der i hvert fald helt sikkert, at når de her børn de når en vis alder, så gider de ikke det der gruppearbejde mere. Så her kan man sige, at bedst mulig støtte, det er egentlig at stille nogle rigtig, rigtig store krav til lærerteamet om, at der skal være en differentiering. Det har de krav på, og det har de ret til. Tak. Ja, Martin er næste spørger. Så kan vi høre. Jamen, jeg venter lige på, at kameraet eventuelt gider at tænde. Det kan godt være, at det ikke gør det. Men så må I bare lytte til mig. Det er nok også bedst for jer. Jeg er skolelærer, og jeg vil egentlig lige gribe fat i det sidste, du sagde, så det er ikke så meget et spørgsmål. Det er en kommentar, fordi nu er det jo sådan meget forældre, der sidder her. Lærerne har en tendens til at ville bestemme, hvordan socialiseringen i skolen skal foregå. Så når jeres børn de søger bestemte, så får I garanteret at vide, eller barnet får at vide, nu skal du søge nogle flere forskellige, du skal sprede din vennekreds ud, og det gør de i bedste mening. Men der er det altså vigtigt, at I går hen og siger, det kan godt være, lærer, at det er normalt. Men der er altså også nogle steder, hvor det ikke hænger sammen, hvor de har større gavn af nogle andre sociale fællesskaber, end dem, som vi har lært på seminariet, er det, vi skal. Og det er ikke fordi, de er onde, dumme lærerne, det er bare fordi, de ved ikke så meget, som I ved, som forældre. Så det er bare sådan lige, man er nødt til at gå hen og sige det til dem, og man er nødt til at gøre det stille og roligt. Og gerne måske med et stykke papir i hånden, hvor det ligesom står lidt penslet ud på, så de også kan læse det. Så det var bare et godt råd i forbindelse med det, for det er mega vigtigt. Jeg kæmper i 7., 8., 9. med, at lærerne vil bestemme, hvordan børnene de skal socialisere sig. Og jeg kæmper imod hele tiden og siger, at I overser noget, og det er altså en hård kamp, selv når man er professionel. Så ved I det. Og så det sidste, der blev spurgt til det her med gentagelser. Igen, I skal møde lærerne stille og roligt. I skal sige til dem, de ved godt, det er bedst for rigtig mange, men der er også en gruppe for hvem det her det er gift. Og så gå ind og sige, jeg lover dig, mit barn kan det her. Så jeg vil gerne lave en aftale om, at vi kun laver 10% af de der gentagelsesopgaver. Så skal de nok også gøre det, men så skal de have fri for resten. Og så skal I sige ordet Blooms taksonomi i forhold til at udfordre børnene. Fordi det er en kendt ting hos lærerne, det skal de vide noget om. Og Blooms taksonomi, kort sagt, den handler om at putte tingene ind i en virkelighed, hvor de kan bruges til noget. Og det kan de nemlig sagtens, jeres børn. Så i stedet for at sidde og lave plusstykker en masse, så skal de have nogle købmandsting. De skal have nogle virkeligheder, nogle eksempler, hvor det bruges. Og hvor de kan blive udfordret lidt, og hvor de kan snakke lidt om, hvordan de skal bruge det i stedet for. Så det var egentlig bare lige nogle gode råd fra læreren. Fantastisk kommentar. Tak for det. Og hvis jeg lige skal knytte en ekstra kommentar, så husk, at det her med mening, det er jo bare en gennemgående ting for jeres børn. At det skal give mening. Det skal være meningsfuldt. Ikke? Helt ned til, hvad er det, der gør, at vi skal sætte glasset på plads i opvaskemaskinen. Hvis I
hjælper dem med at forstå meningen med det, så bliver det også meget nemmere. Jeg kan se, at der er masser af flere spørgsmål, så hvis vi skal nå omkring dem, Rune, så må du hellere. Vi fortsætter med Anja, kan jeg se. Ja, tak for det. Først og fremmest så vil jeg sige tusind tak, Heidi, for et virkelig godt foredrag. Det var rigtig fint at få sat nogle ord på. Nogle af de ord, du satte på, det var det, som hjernen begriber, men hjertet ikke forstår. Ja. Og det her med at fatte sig i korthed. Og jeg har en datter på snart 5, som elsker de her store eksistentielle spørgsmål. Hvem skabte verden, og hvad sker der, når vi døde? Og så tænker jeg, fatte sig i korthed. Hun elsker, når vi snakker om det, og hun kan snakke i timevis, som du også sagde. Hvordan finder man balancen? Har du nogle gode råd til det? Når jeg taler om det her med at fatte sig i korthed, så er det egentlig mest, hvis vi skal ind og regulere deres nervesystem. Altså hvis de er i en eller anden form for affekt. Så det er rigtig, rigtig fint at fordybe jer sammen med jeres børn i et hvilken som helst tema, det måtte være. Men igen, husk, at det er børn. Ikke? Så du må godt bruge rigtig, rigtig mange ord, men prøv at finde noget om døden skrevet for børn, eller hvad det nu måtte være, eller om det, hvis det er eksistens, måske også tage udgangspunkt i dig selv, hvad det er, du ved, hvad det er for en forståelse og oplevelse, du har af tingene. Altså vi må gerne bruge os selv som eksempler. Det kan også være, der er noget, vi ikke ved, som vores børn stiller os af fantastiske spørgsmål. Jeg kan stadigvæk huske, at min egen søn, han var vel 5 år gammel, da han spurgte mig, hvorfor mælken var hvid. Det havde jeg ikke lige et svar på, men vi fandt svaret sammen. Så det er også der, hvor man kan sige, at I sammen kan blive klogere. Så I må gerne bruge rigtig mange ord, men husk stadigvæk, det er børn, og gå på jagt sammen med dem. Fordyb jer, når I har tid til det. Tak skal du have. Ja, tak. Og er det Line, der er næste gæst? Spørg hedder det. Eller tror jeg fejl? Yes. Nej, jeg kunne bare ikke helt høre, hvad du sagde. Du sagde Line? Ja. Godt. Jamen, det var lige i forlængelse af, at du sagde det her med udfordre børnene. Og så, hvad gør man så, når man har et barn, som bare ikke rigtig gider? Altså, som har modstand mod at blive udfordret, fordi det er noget andet, end det de andre skal. Så uanset hvad, vil det altid føles som et ekstra krav i forhold til de andre. Er det her også sådan i skolemæssig sammenhæng? Ja. Fordi her kan man sige, så er det også et spørgsmål om, hvad det er, som jeg har også lært et udtryk, selvom jeg ikke er lærer, men den her klassekultur, som der er til stede i det enkelte klasserum, det her med, at det skal foldes ud, og igen så er det jo det her med, hvordan bliver det italesat, at man lærer noget i forskellige tempi i den her klasse. Så hvis der er en modstand på, så kan man så sige, jamen meget ofte kan den her modstand jo handle om, jeg vil ikke være anderledes. Jeg vil ikke være den kloge, og så er der nogle børn, der underyder, og her kan man sige, her kommer der en modstand imod at lære noget andet, end det de andre lærer. Så det er egentlig, man kan sige, der tænker jeg i fællesskab med, igen, lærere og pædagoger, og få lavet en dialog omkring, hvordan får man åbnet klasserummet op. Fordi det er højst sandsynligt ikke kun dit barn, som har brug for nogle andre typer opgaver, end man kan sige. Altså det er jo meget sjældent, det er en fuldstændig homogen gruppe, der er til stede i et klasserum. Der er nogen, der har brug for lidt ekstra støtte, og der er nogen, der har brug for nogle andre opgaver, og så er der dem lige i midten. Så sådan vil jeg gå til det, og så kan man så sige, hvis der er tale om et decideret kollaps, er der tale om et kollaps, altså er vi ude i sådan noget skoleværing noget, eller er det bare, at det er væmmeligt at skulle noget andet? Det har det været, men det har mere været, at lærerne har sagt, se, jeg har fundet det her til dig, kunne du ikke tænke dig at lave det? Ja. Og drenge 7, 8, 9 år har måske ikke vildt meget lyst til at lave danskopgaver. Nej. Når man nu hellere vil spille fodbold eller computer eller noget andet. Så det er måske også bare måden ligesom at få dem til at lave ting, som er kedelige, som er ud over lige nøjagtigt det minimale, hvad der forventes af dem. Og så kan man så sige, at her er vi jo også inde omkring selve lysten til læring. Så jeg tænker både, der er det her med klassekulturen. Altså hvis det ikke er almindeligt i den her klasse, at folk eller børnene er forskellige, så kan man sige, så bliver det også sådan, så bliver man i den grad spotlight, når læreren kommer og siger, kunne du ikke tænke dig at lave det her? Ikke? Så det er sådan step nummer 1. Nummer 2 er, jamen vi skal jo også et eller andet sted give plads til, at vores børn måske i perioder har lyst til noget andet end det intellektuelt faglige. Så hvis dit barn er mere optaget af fodbold og i øvrigt er godt med, jamen så er det jo ikke sådan, at han skal tvinges til
man kan sige, ekstra opgaver i dansk, hvis det ikke er det, han bryder sig om. Men jeg vil være meget opmærksom på lysten til læring, fordi de fleste børn i god trivsel har lyst til at lære. Så det kan godt være, at de gerne vil lære på en anden måde, end vi voksne godt kunne tænke os, men det vil jeg have et ret stort ops på. Det bliver det korte svar. Jeg skal også lige se, nu kan jeg se, at der kommer 2 spørger til siden sidst, og jeg tænker, om vi skal tage dem med, eller om vi skal sige, desværre, der er ikke plads nok, fordi vi har kun hyret Heidi til at snakke til kl. 20:30. Det er helt fint. Vi kører bare ud. Det er så fint. Jeg slår lige en streg efter Ditte, kan jeg se, og så får hun lov til at være den sidste spørger i dag. Men det er Najas tur nu til at spørge. Tak for det. Jeg vil høre, om du kan sætte lidt flere ord på det med, hvordan man kan støtte om sit barn, der bliver meget vredt. Du nævnte kun lige kort i forbindelse med at blive meget ked af det. Men store vredesudbrud, og så hos en måske lidt ældre aldersgruppe. Jeg har en 11-årig. En 11-årig, ja. Og man kan sige, og nu ved jeg jo ikke, hvordan det er med vrede rundt omkring hos jer, som lytter med i dag, men vrede er jo også noget, som i hvert fald rigtig mange voksne danskere har et lidt ambivalent forhold til. Så når vi lige pludselig har nogle børn, som ikke engang kommer op i det røde felt, men i det ultraviolette felt, så kan det godt være noget af en voldsom omgang. Og reelt set kan man sige, hvor nogen, altså man kan sige, pædagogiske retning er jo tale om det her med, om de skal bare have lov til at ride stormen af alene, så er det ret vigtigt, at I egentlig passer på jeres børn. Også når de bliver rigtig vrede. Fordi de er jo reelt set ude af sig selv. Det svarer lidt til, at HFI-relæet, det slår fuldstændig fra. Så bliver det bare i vrede. Ikke? Og når HFI-relæet, det slår fra, jamen så lader vi heller ikke bare være med sådan at tage os af, hvad det nu var, der gjorde, at sikringen de springer. Og der kan jo være mange forskellige grunde til, at vores børn reagerer. Og der er det også vigtigt, at I husker, at det behøver ikke at være den episode, I sidder i sammen med børnene, der er en af den udløsende faktor. Det kan simpelthen bare være, at de er fuldstændig makset ud efter en lang dag. Og så er det hos jer, de reagerer. Typisk vil de her voldsomme reaktioner komme, når de er trygge og hjemme, eller i hvert fald i en sammenhæng med nogle voksne, som de sådan føler tillid til. Så egentlig er det at give plads til den her vrede. Det kunne være, hvis det var en 11-årig, der godt kan lide at lave, man kan sige vredestand, så kan vi få lov til at trampe i jorden. Det kan være en tom skraldespand, der bare bliver tæsket gennem rummet. Selvfølgelig ikke et sted, hvor der er ting, der kan gå i stykker. Og det vigtigste her er egentlig, at de ikke får gjort skade på sig selv og på andre. Så det her med egentlig at støtte dem igennem vreden, havde barnet været lidt mindre, men nogle 11-årige synes faktisk også, det er fedt. Så et helt konkret eksempel, nu har jeg lige tilfældigvis, man kan sige, annoncen liggende her, ikke? Så er det simpelthen en avis, og så skal den slås i stykker. Så er det bare at bokse den simpelthen, så den nærmest ikke kan blive mindre. Og så tager vi alle de der papirstykker og krøller sammen og putter i en papirskurv. Så giv vreden plads. Når alle følelser, uanset om det er vrede, kederlighed, hvad det nu måtte være, lige med undtagelse af sorg, det er et kapitel for sig selv. Når følelserne får lov til at have sit forløb, så løjer den af, og så er børnene egentlig tilbage i en normal tilstand. Det, der kan være vores udfordring som voksne, det er, at vores nervesystemer reagerer, fordi vores børns nervesystemer reagerer. Og det er altså vores opgave at få vores nervesystem på plads bagefter. Så jo mere I rummer de følelser, der måtte være, og luk ørerne for alt det, der kommer ud af munden på dem, når de er vrede. Ikke også? Det er bare et udtryk for den frustration og den smerte, der måtte være. Så alt det, de får sagt, når de er så vrede, det bliver I nødt til at lade som om, I ikke forstår. Det var det korte svar, nej. Tak. Og Maj-Britt er næste. Ja, hej. Min veninde lytter også med. Vi har hver vores dreng på henholdsvis 6 og 8 år, som er rigtig godt med kognitiv intellektuelt. Men vi diskuterer rigtig tit, hvordan vi får dem sådan tilbage til virkeligheden, fordi vi døjer virkelig meget med at få dem til at lave de der helt små hverdagsopgaver, som husk at tage dine sko på, før du går ud, eller husk at tage din madkasse i køleskabet, når du kommer hen i skole. Altså sådan nogle praktiske dagligdags ting. Og så tænkte jeg, om du havde nogle inputs til, hvordan man sådan ligesom kunne få dem sådan, ud i virkeligheden igen, og ikke så meget op i deres hoveder.
Ja, det er det her med, jamen hvorfor skal man dog beskæftige sig med noget så banalt? Ja. Og jeg vil sige, hey, det kommer altså til at følge dem muligvis ret langt ind i voksenalderen. I kan jo måske sådan lige selv finde nogle steder, hvor I også springer over med nogle af de der banale ting. Men helt kort, så kan man så sige, øv én ting ad gangen. Altså, så det er det her med, også meget gerne i samarbejde med barnet. Det her med, jamen, er det madkassen, er det skoene, hvad er det, der er mest hensigtsmæssigt lige at have fokus på at få trænet. Og så er det kun én ting ad gangen. Og så kan det være, alt efter hvad I er til, at jamen, så kan det være, at de skal have en guldstjerne hver gang de husker det, og de skal egentlig bare pep-talkes. Vaner er rigtig vanskelige at ændre, og især når det faktisk er noget, man synes er kedeligt. Det kunne også være, at man kunne gøre det lidt til en leg, så det kunne være, at man skal snakke lidt med de der sko, eller det kunne være, at man skal se jamen, på, hvor mange forskellige måder kan vi få madkassen ind i køleskabet. Så det her med at gøre det sjovt, så det ikke er kedeligt. Altså det der med at få det lege det ind, men kun én ting ad gangen. Ja. Ja. Stine, får ordet. Jeg har et spørgsmål om arbejdshastighed. Altså jeg har en meget kvik dreng, der har styr på, altså godt med fagligt i skolen, men jeg kan også høre på hans dansklærer eller hans lærer, at hans arbejdshastighed er i noget overrasket over, hvor langsomt han arbejder. For eksempel, hvis han skal skrive navneord, så skriver han max 1, hvor de andre jo tæsker løs med at skrive navneord. Og ja, så hvad kan man gøre ved det? Hvad kan man stille op med det sådan? Og er det sådan noget kendt noget, at arbejdshastigheden er så langsom? Altså det er jo lige før, jeg vil sige, og hvor kendt det er, der er du lige før, at jeg tænker, så skal vi have noget statistik på banen der, og det er jo ikke, altså så er det lige før, jeg tænker, det vil det jeg så ikke kunne svare på, men jeg bliver nysgerrig på, om det altid har været sådan, eller om der er noget særligt, der går for sig lige nu, som gør, at det her med at gøre sig umage, eller måske være optaget af andre ting, der tager fokus for det her med at skrive de her navneord. Så jeg bliver nysgerrig på, sådan, at det her sådan noget, der har været hele tiden, eller er det noget, der er opstået, og hvad er det eventuelt, at dit skønne barn er mere optaget af? Okay, jamen tak. Jeg tænker, jeg ved ikke, han har aldrig været glad for skoleopgaver, så det skal han, ja. Så har ikke lavet overhovedet noget af sådan noget i børnehaven. Og er det for nemt? Det kan også være, det er for nemt. Og du kan jo godt se, hvis man kan slippe afsted med kun at lave et navneord, i stedet for at lave 10, og man så kan bruge sin tid på noget andet, tænke på de virkelig store spørgsmål i livet, så kan det være, det er det, han er optaget af. Så prøv at være en lille smule mere nysgerrig. Prøv at spørge ham. Okay, jamen ja, det vil jeg lige tage med videre. Tak for det. Ja, tak Stine. Og så er det Michaels tur. Ja, tak. Heidi, jeg kunne godt tænke mig at høre noget om kønsforskelle. Og det er fordi, at det du siger, og det som jeg læser i bøger, er sådan nogle typiske kendetegn for højt begavede børn, eller hurtige hjerner. Men når man taler om andre neuroatypiske, så ser man tit, at for eksempel flere piger falder under radaren og ikke bliver opdaget. Er der noget, kan du sige noget om det inden for det her? Er der noget forskning? Ja, altså man kan sige, og igen, det bliver ret kort. Men man kan i hvert fald sige, at i Skandinavien, og om det så også om der også er, man kan sige, noget kønsmæssigt i øvrigt med det, jamen så er der en tendens til, at piger underyder meget mere end drengene. Altså de stille, dygtige piger, som egentlig går under radaren. Og man kan sige, og I kan også se det i voksenverdenen, og det kunne blive en meget lang og hyggelig dialogdiskussion omkring, hvad det er, der gør, at kvinderne måske heller ikke excellerer på toppen af det her samfund. Men i hvert fald indtil videre, og det er noget, jeg sådan følger en lille smule på sidelinjen, så har det egentlig handlet om for pigernes vedkommende, at det der med at være klog, det er faktisk ikke så attraktivt. Så der er nogle andre dele af det kønsspecifikke lige der, som er vigtigere. Så det her med at skille sig ud som værende hende den kloge pige, det er ikke lige frem det, som der er særlig mange piger, der har lyst til. Og med drengene kan man sige, jamen så er det egentlig
typisk det er sådan mere sensitive, altså de følsomme drenge, som man kan sige egentlig kan føle sig en lille smule forkerte, og også blive gjort lidt forkerte, altså bare den typiske, nu du skal ikke være en tøsedreng. Så der kan være noget med det her med at få lagt sin sårbarhed meget, meget langt væk, og så går de rigtig meget med alt det følelsesmæssigt herinde, og så bliver det, man kan sige, meget op i hovedet. Altså de bliver meget intellektuelle, når de bliver lidt ældre. Ja, det var den meget korte udgave. Tak for det. Og til sidst, så er det Dittes tur. Ja, tak, og tak Heidi, du er en ret fantastisk formidler. Det ændrer så ikke ved, at der alligevel var noget, jeg ikke lige helt fangede. Men jeg vil lige høre dig i forhold til det motoriske, når man nu har sådan en 10-årig der bare kroppen kører hele tiden, konstant. Og så tænker jeg, du sagde en sammenhæng omkring det, og så overstimulering. Det var da du talte om at blive overstimuleret. Og jeg tror ikke helt, jeg fangede, hvordan at de to ting hænger sammen. Nej, det handler egentlig om, at man kan sige, at den her den neurologiske intensitet kan sådan komme til udtryk på de her forskellige måder, og blandt andet også psykomotorisk, hvor man kan sige, at den her høje energi, som de hurtige hjerner jo bare i det hele taget, jamen den sætter sig bare også ekstra meget. Og man kan sige, jo mere at børnene får lov til at bruge den aktivt, det er lige før jeg vil sige konstruktivt, jamen jo mindre vil den sætte sig som sådan en restløshed og sådan en frustration og sådan tilbageholdt energi. Ikke? Så du skal sådan forestille dig lidt det her med, at hvis vi har en trykkoger, som simpelthen bare, hvis den bare fik lov til at få fuld bevægelse, jamen så vil der bare være super god energi. Godt nok vil de blive trætte, og det skal vi også lige hjælpe dem med at holde nogle pauser. Men hvis det bliver undertrykt, fordi de for eksempel skal sidde for meget ned, så er det kommer til udtryk som restløshed, irritation, frustration, og hvor de faktisk heller ikke læringsmæssigt kan optage den formidling, de har brug for. Så jo mere, man kan sige, I kan give dem gas med de her børn, jo bedre. De har brug for meget mere fysisk aktivitet. Okay, fordi det var lige præcis det, som jeg tænker, hvis man nu har en kombination af sådan nogen, der sover klokken 10, fra de er helt små og bare aldrig sover, og som er stimuleret meget fysisk også i løbet af dagen, og så alligevel har det her. Ja. Altså så tænker jeg bare, er det så bare den bed, vi har? Fordi jeg synes, det er nemlig præcis nogle af de løsninger, jeg har forsøgt at arbejde med, ikke? Men vi kører så også på til 10 eller 11 om aftenen. Der er i det hele taget lidt meget energi, ligegyldigt. Og når du siger, at det er så intens, så er det lige før. Ja. Og nogle af dem, der er ikke. Jeg vil egentlig gerne rundt den af. Det er lige før, nogle af dem, der er med i dag, de ved, at det vil muligvis smile nu. Men når der er så meget knald på, og det ikke er nok, så vil jeg egentlig arbejde den anden vej. Altså så vil jeg arbejde med at grounde. Så er det afslapningsmusik, yin-yoga, det her med at arbejde simpelthen på at få nervesystemet ned i ro. Men først, de har fået lov til at give den gas. Ikke? Ja, men altså jeg vil sige, der er ikke noget i skolen på den måde. Altså det giver ikke nogen problemer. Nej. Det er mere moren, der bare noterer sig. Ja, men hvis det ikke? Så måske lige et ops, og det her med at arbejde med pauserne, som ikke behøver, at nu skal man sidde og sige om hele tiden, men måske at man lige arbejder med noget vejrtrækning, og det her med at få grounded. Ja, okay. Tak. Velbekomme. Det var den sidste spørg. Så vil jeg gerne bare sige tak til dig, Heidi, for det fantastisk oplæg og kort foredrag. Og selvom du har 3 timers mere materiale, så er det jo fedt, at vi kan prøve at begrænse os alligevel. Tak til alle deltagerne. Og jeg vil selvfølgelig gerne slå et slag for, at hvis man synes, det her foredrag har været godt, eller gerne vil deltage i det næste foredrag, så må man gerne melde sig ind i vores støtteforening, så vi kan få den her skole op at stå her i Østjylland på et tidspunkt. Næste foredrag annoncerer jeg inde på vores Facebook-side. Så hold øje med siden, så bliver I klogere derinde. Og tusind tak til jer alle sammen for i aften. Ha' det godt. Tak. Hej.